Vi skal lægge hypen på hylden for et sekund, og vi skal lægge 2018 også på hylden. Vi skal kigge tilbage i tiden. Vi skal kigge tilbage til dengang sneakers for alvor stak af i slutningen af 90'erne, i starten af 0'erne og op igennem 0'erne. Vi skal kigge tilbage i mit glædeskab og kigge på min sneakersamling og se og finde og røre ved guldet. Og i det her afsnit, der skal vi tilbage til de første tidlige Asia Exclusive fra starten af 0'erne. Velkommen til Soul Stories. Vi skal tilbage til dengang, at Nike-sko for alvor var eftertragtet, ikke bare fordi, at de sagde, at de var limiteret, eller en rapper havde haft dem på Instagram, men dengang, at det var god kvalitet, og fordi de var svære at få fat på, og du ikke bare kunne hoppe ind på en online webshop og købe dem og lægge dem i kuren. Dengang skulle du rent faktisk lægge blod, sved og tårer i at få fat i dem, og du skulle investere lidt ekstra tid i at overhovedet undersøge, hvornår de kom og hvor de kom. Derfor skal vi glemme hypen, og vi skal kigge tilbage på dengang, at det var rigtig sneakers i min optik. Jeg starter med at kigge på den første. Den står her. Låget er godt nok gået i stykker. Det her det er en OG orange box. Og hvad gemmer der så hernede? Boom! Air Max 1 Urawa, som er en super fresh sko, som kom ud i 2004. Og faktisk var en Japan Exclusive. Det vil sige, at dengang, der var det jo ikke bare sådan noget med, at du så nemt kunne hoppe online på en eller anden webshop, fordi at de var bare simpelthen ikke gearet til det. Så dengang, der var der altså enten at have en homie eller en kammerat, der boede i Japan, eller der var tilfældigvis bare på ferie derude, eller også så var det tidlig eBay. Og det var faktisk der, at jeg selv samlede de her Urawas op. Ja, som sagt en Japan Exclusive, som var en af de allerførste Air Max 1'er, som fik lov at skifte Nike Air logoet ud på hælen med Urawa logoet. Og Urawa er et japansk fodboldhold fra den japanske J-League, som hedder Urawa Dragons, og det er derfor, at deres draglogo er her, a.k.a. Urawa Red Diamonds hedder de også, og derfor den røde farve, som faktisk har et lille spil i en lidt mørkere, nærmest Bordeaux-agtig farve hernede, og en lidt mere prangende rød heroppe, og så bare med nogle fede detaljer med sølvmesh og rødt læder, og ja, dragen, den sætter lige prikken over øjet. Jeg synes det her, det er en af de sjoveste sådan exclusives, der kom ud, og ja, svær at få fat på i dag, især i en nogenlunde mint condition. Den næste bad boy, vi skal kigge på, som man gemmer sig i, og lad os lige lægge mærke til faktisk, inden vi åbner den, de her lidt smalle Nike-æsker, som på ingen måde findes på markedet i dag. De var ret specielle, og det gjorde faktisk, at skoen næsten lå lige efter min smag lidt for cramped. Ligger lidt og er lidt mast hernede, men derfor sikkert også derfor, de er blevet taget ud af produktion, de her lidt smalle kasser, men til gengæld så fyldte de ikke lige så meget. Og hernede, der gemmer sig intet mindre end Nike Air Max 1 Safari, designet af igen japanske Atmos. Atmos, som jo er en legendarisk sneakerbutik og brand, som efter min mening har lavet nogle af de allerbedste Nike collabs igennem tiden. Og som jo stadig er mega aktiv på sneakerscenen og stadig får lov til at arbejde med Nike så mange år efter. Den her Atmos, den kom også ud i 2003, og faktisk var den kom i slutningen af 2002, så der er nogle modeller, der er fra 2002, og den her, jeg har her, den er fra 2003. Og så blev den jo faktisk genudgivet her i 2016, hvor at de lavede en form for tribute til den her model, og jeg vil sige, den tribute var ikke så heldig. Den lignede, og den folk havde drømme om, at nu kom den igen, og til alle dem, der havde gået og drømt om denne her igennem årene, så tænkte jeg, okay, nu har vi chancen, men så kom den med noget lidt langt hår, i stedet for det her. På den originale, der er det sådan noget canvas, som minder meget om det her Carhartt canvas, som man kender fra Carhartt jakker og bukser, som gør, at den er
ja, det er bare super fedt materiale, som passer rigtig godt til både elephant print og til det her ruskin, som sidder heroppe. Så det er virkelig premium materialer, og i forhold til, at det er en tidlig 2003 sko, så ramte de den altså bare lige i øjet her. Altså, og den grønne swoosh her om bagpå, som er broderet, og indeni, der har vi sådan noget, jeg ved ikke engang, jeg skal kalde det, men sådan en form for blødt plys i hælen. Og det er bare sådan hele vejen rundt, at der er virkelig kælet for detaljerne. Så på alle mulige måder endnu en legendarisk Air Max 1'er. Og faktisk, jeg vil gå så langt at sige, at selv hvis du googler den, så er det stadig anset som værende en af de mest eftertragtede Air Max 1 sko, der nogensinde er udgivet. Og den her, den har jeg faktisk kun haft på en enkelt gang. Jeg har altid været sådan en sko, som bare har ligget i samlingen, som jeg ikke har turde gå i, hvis jeg skal være helt ærlig. Og nu tør jeg endnu mere, ikke, fordi at airboblen hernede, den har det jo med at blive lidt svag igennem årene, så jeg tror stadig godt, man kan gå i den, men jeg vil ikke anbefale at løbe for mange ture. Men helt sikkert også en sko, som bare fortjener all the praise in the world. Så stiller vi herover. Jeg vil lige tage de her frem også. Skal der stå her? Boom. Sidst, men ikke mindst, skal vi kigge på den sidste. Og der kan man se, der har den fået lov til at få lidt mere plads, kassen. Det er faktisk også fordi, at de andre er US 12, og det er den US 13, så selvfølgelig fylder den lige lidt mere. Og der skal vi have fat i et andet Atmos-samarbejde, som kom ud i 2003 også. Og det her, det er den, der hedder Air Max 1 Viotech, er den blevet døbt, og det er den blevet simpelthen fordi, at Nikes farvekartotek kaldte den lilla swoosh for Viotech Purple, og derfor så fik den hurtigt nicknamet Air Max 1 Viotech. Og begge de her 18 sko var jo også oprindeligt Asia Exclusives, og var derfor enormt svære at få fat i, især hvis du boede i lille Danmark. Så den er det faktisk også et tidligt eBay-køb fra den tid, hvor at, selvom at der ikke var særlig mange, jeg kan ikke engang huske, hvor mange der producerede de her, men altså dengang, der var det stadig muligt, hvis du var nogenlunde tidligt ude, at finde de her på eBay til ikke langt over retailpris. Og så steg de jo ellers bare stødt igennem nullerne, og peakede jo der i slutningen af nullerne, hvor at priserne var helt op at ramme, jeg ved ikke hvad. Jeg tror, det var nogle af de første, de her Air Max sko var nogle af de første, der ramte de der $1,000 plus, som vi jo har vendt os lidt mere til i dag, at sko kan ramme. Men altså den her igen, ligesom Safarien, meget rich suede hele vejen ude på toeboksen, super fedt, kontrastfuldt sandfarvet læder. Alle panelerne er bare, hvis man mærker efter, så er det bare sådan premium suede, premium læder. Hele tiden, hver panel er ligesom stitchet ind og har deres eget element, og den hvide heel cap her, og guldswooshen, som igen er broderet, og mini-swooshen igen guldbroderet. Det gør bare, at colorwayen, den er bare ikke til at fuck med. Simpelthen, altså det er bare, hvad skal man sige, altså. Bare se, lad os nyde den lidt, og stille den her. Det er godt. Næste gang i Soul Stories, der skal vi kigge tilbage på Nike SB's legendariske arkiv, og vi tager nogle af de allerbedste dunks frem fra det samarbejde, som jo står som en helt særlig tid i sneakerhistorien og i Nikes historie generelt. Og ellers, så synes jeg, I skal kommentere hernede, hvilke sneakers I godt kunne tænke, at vi tager et tilbagekig på senere på året. Og så ses vi her i Soul Stories.